som arrangør, så kan vi jo kun være tilfredse med både besøget og også resultaterne. Nu ser jeg ikke så meget af de andre kampe, men jeg hører, at Jakob har bokset en rigtig fin kamp, og vi er ungdomsverdensmester. Så det vi er stolte over, det er vores første kontrakt at få en international titel i stor forbund. Og så Dina, der kommer på ja, noget ligner 60% rent træningsmæssigt, og ondt i hånden inden, og så går op og bokser sådan en kamp, og det kan man være rigtig stolte af, Dina, det er vi andre i hvert fald. Ja, og Kreban kommer videre i rækkerne, og Jeppe får en sejr før tid, så alt er, som det skal være, men nu tror jeg, vi trænger til juleferie alle sammen, og så er vi klar næste år. Jeg ved ikke, om du har noget, som bliver op med Kasper. Nej, det er meget rigtigt sagt. Ja. Har du noget at sige til kampen, Dina? Var den, som du forventede, eller? Jamen, jeg plejer egentlig ikke at forvente noget bestemt. Jeg plejer altid at gå ind og vil gerne mærke første runde, men det er klart, vi har altid en gameplan, og den synes jeg, vi udfører rigtig godt, og kommer ud med det. Lidt mere mærke i hovedet, end du ellers bare slog hun hårdt nu, og hun manglede nok af det sådan noget, eller? Nej, men vi knaldede hovedet sammen, og jeg kunne også mærke, jeg ved ikke, om det var en albu eller hvad det var, men det var i hvert fald, det gik rundt herovre. Og det var ikke en tårn. Og hvad med din hånd? Hvordan? Jamen, håndledet er helt fint. Der er ingenting. Jeg har fået lidt på tommelfingeren, men det er hvad det er. Ja. Hvad tænker du næste gang? Hvad vil du gerne nu en vægtklasse, eller? Målet er jo altid flere bælter, og hvis der er mulighed for flere bælter i en vægtklasse høj, så skal det ikke gøre mig noget at gå op i vægtklasse. Men ellers så, vi tager det der bedste også. Ja. Har du noget til for i forhold til Jakob, Kasper, og kampen der og planer fremad? Ja, man kan sige, Jakob, det var jo modstanderen kom med det, han vi havde forventet, at han kunne som finde med noget fysik, men Jakob var ham jo klar overlegen på det tekniske plan og bokse en solid kamp, på trods af lidt nerver. Så han skal bare fortsætte hans udvikling. Han skal ved med at møde folk med gode rekordlister og bevæge sig lige så stille fremad. Og så en plan og fremadrettet alt efter Medina, nu hvad der sker, så håber vi på et stævne i Struer i sidste marts, start april. Det tror jeg, vi alle sammen gerne vil tilbage til bane rammer, selvom Kolding Bokseklub har gjort et stort stykke arbejde hernede, og hallen har været meget behjælpelig, så det er et sted, vi vil komme igen, men nu tror jeg, vi skal hjem i vanlige rammer igen. Har I nogle spørgsmål, eller? Dina, den der håndskade der, sagde du, at du ikke gjorde noget, eller hvad? Ja, jeg har ikke ondt i min, altså i den oprindelige skade, kom, men nu har jeg ondt i tommelfingeren. Men den har du generet i forberedelse? Jeg har den. Altså, jeg skulle have haft en sparring mere efter, jeg havde en argentiner og en spanier på besøg i sparring. Og den lå vi simpelthen værd med, og jeg har ikke slået andet end lige slag med den, og den skulle også have nogle dages hvile fra slag. Så jo, det har haft sin betydning. Men som vi er så gode til, og mit bagland, både Peter Mevej, Tom Keller, Thomas og jeg, vi er gode til at tænke, hvad kan vi så gøre? Vi er ikke ærgerlige over, hvad vi ikke kan gøre noget ved. Det er bare, jamen, hvad så det bedste fra nu af? Så det synes jeg, at der har været sindssygt optimalt, og vi har fået hver en ja, procent ud af mig, vi kunne med de forudsætninger, der har været. Der har været snakket en hel del om de der problemer med først en sygdom og så håndskaden. Det, der var udfordringen sidste gang, det var vægten. Ja. Det virkede ikke som om det var den helt store kamp den her gang. Nej, vægten er jo altid en udfordring, der skal løses først, hvis man kan sige sådan. Men udfordringen bliver mindre, når man kender forudsætningerne og ved, hvad man skal gøre ved det. Så altså, i forhold til, at jeg har en, der siger, at du skal gøre det her nu, det her og det her og det her. Det er skide godt at have en Torben. Jeg kan anbefale alle at få en Torben. Nu hørte jeg en træner her for nylig sige om dig, at det kunne være, at du skulle rykke ned i Superflugge. Ja, det skal jeg godt nok ikke da. Altså, der var en lille bitte snak om det. Og så tænker jeg bare, nej. Så hvad er drømmen? Du siger flere bælter. Flere bælter. Om det er bantam, superbantam eller dem derovre, det er for mig lige meget. Det er der, hvor jeg kan opnå noget, jeg vil være. Og hvis det betyder, at jeg skal rykke vægtklasse hjemme. Jeg spiser gerne en ekstra kugle for at komme derop. Thomas, jeg kunne forstå på det. Du var lidt nervøs for den her kamp på forhånd. Ja, tak. Har du grund til det? Det synes jeg har, når man skal møde en af den kaliber der, så kommer på noget lige 60-70%. Men så går man op og bokser sådan en suveræn kamp, Dina, så det er ikke til at finde ud af med hende. Det kan være, at man skal træne lidt mindre. Hvad var nøglen til at vinde den her kamp? Jamen, det var de lige stød, og vi har set meget video med hende, og hun bevæger ikke overkroppen overhovedet og tager små skridt med benene, så der er jo plads til at komme ind til det lige stød, og så åbner sig op derfra, og så skyder hun jo hårdt i anden omgang, og så
så er det lidt spil til et mål i 3. 4. så har hun en dårlig omgang, Dina, og så, så falder hammeren i 7. omgang. Ja, du råbte lidt en gang imellem på de der dybe venstre, hun tog, så det var... Ja, jamen, dem kan jeg godt lide. Det er jo ikke noget nyt, og hun slår dem for lidt. Jeg tror, det er i første omgang, hun allerede har en skud dyb, hvor hun ikke får fundet op på det. Og hun sætter dem fremme til træning på det hele tiden, så... Så det er træt, hun ikke lige får dem med i kampene, men det gjorde hun i dag. Så. De udsigter, der er lige nu for Dina, altså, hvor ser I mulighederne henne lige i øjeblikket? Der er jo masser af muligheder. Vi skal først og fremmest til skrivebordet her den næste uge. Der er kommet en henvendelse til Dina, som vi kigger seriøst på her den næste uge. Får hun lige lov til at hygge sig i dag og morgen, og så mødes vi mandag, og så går de ting igennem. Og så må vi tage den derfra, men altså, der sker jo noget i fjerde væk nu, hvor Serrano hun går op, og der vil vi da også byde ind, hvis der dukker noget op, og så også for at lægge pres på en Mafut-kamp, hvis hun stadigvæk bokser, så er det en mulighed i hvert fald. Vi ved ikke, om hun kommer i gang igen, men det er jo en kamp, Dina gerne vil have, og kan vi komme med et VM-bælte, så kan det være, at Mogens giver lidt mere, end man kan finde på gaden i pant.